velkommen til den anden. Hej alle sammen! Og velkommen til en ny episode af Minecraft Minigames. I dag spiller vi inde på igen Hypixel. Men vi spiller ikke Build Battle i dag, vi spiller Skywars. Ja, jeg er så dårlig. Så det er vores anden episode af Minecraft Minigames. Så lige så ved folk det. Og for godt derovre, for bare herovre. Jeg har ikke nogen jern. Mathias, du har taget min jern. Du har aldrig haft nogen. Det er ondt. Det ved jeg godt. Og vi spiller team. Yes. Jeg synes, vi skal prøve alene. Men hvor vi ikke spiller team. Men nu har jeg allerede valgt team. Vi starter i en pink box. Ja, det er på grund af, at det er noget, jeg har. Med noget, jeg har fået. Men jeg er sej. Jeg tager den her. Jeg fik sko og lort. Pickaxe og æg. Jeg fik sharpness-sværet. Mathias, skal du bruge noget armor? Nej, det er derfor, jeg ikke har en armor på. Sko og en pickaxe. Jeg har nogle æg og svær. Og så har jeg guldarmor, så. Skyder ham ned. Fuck, du er dårlig til at ramme. Og det er ikke engang dig. Nej. Du skal være forsigtig, Mathias. Du holder øje. Mathias her. Mathias! Lad være. Mathias, lad være. Der bliver det jo, de prøvede at blokke sig over til os. Jeg har ondt af alle andre kartofler. Er du over? Jeg skynder nu. Mathias, du skal være forberedt derovre over ved. Jeg kan godt se det. Der er nogen hernede. Her, Mathias. Holy shit, der er mange mennesker! Der er knockback på det der svær der. Og jeg er Fedt, færdig. der er knockback. Mathias, dør nu. Jeg dør. Jeg er stået. Jeg finder dig lige og spektater der. Jeg er død. Er du også død? Det sagde jeg også til dig. Men det hørte jeg ikke. Jeg var i gang med at råbe af mig selv. Du råber altid dig selv. Jeg prøver lige en gang til med team. Det gik for hurtigt, det der. Vi tager med OP teams denne gang, Mathias. Havde du gjort det fra starten af? Nej, det var ikke OP. Så havde vi vundet ellers. Ja, hvis det var OP, ja. Ellers så havde vi jo ikke vundet. Mm. Det er som din skyld, Maja. Nej, jeg kom ikke ind sammen med dig. Nej, hvorfor ikke? Så gå Jeg ud af er stadig i OP. det. Så gå ud af det. Nå, hvad gik? Var vi ikke ved team mere? Bare ikke. Jo. Vi er allerede i samme party. Så prøv igen. Ja, skal vi ikke? Ja. Jo. Ja, jeg kan se det nu. Mathias. Hvad er den her? Hvad gør den? Det ved jeg ikke. Det er kun noget VIP og sådan noget kan. Jeg kan rigtig godt lide kartofler. Mathias, jeg går ned. Ja, jeg bliver oppe. Jeg har en iron chestplate til dig, Mathias. Fik du noget armor? Jeg er hjelm. Okay, jeg har iron chestplate, og nu får du fuld armor. Eller du får fuldt af alt, eller du får alt. Og så har jeg sådan en der pickaxe. Okay, hvis du begynder at blokke dig ind. Kan du bruge, hvad har du for våben? Snyd, jeg har
Nej, kom her. Kom. Jeg har ondt af rigtig gode kartofler. Ja. Woohoo! Første kill, Mathias. Men du skal se, hvor mange liv jeg er tilbage så. Hvor mange liv har du tilbage? 1,5. Jeg har guldsvær nu. Det vil jeg hellere have. XP bottles. Ja, hvad skal jeg bruge dem til? Lidt æg. Men jeg har et bedre svær nu, hvis jeg har guldsvær. Okay, men smadre den melon og få det som mad. Ja! Maja. Ja. Hvordan kommer vi derover? Midten? Ja, hvor lager du derovre? Det er bare pas på, så. Mathias, har du nogen sådan snipper eller æg? Jeg har ikke. Nå, fuck det. Hvor mange har du? Mange. Sådan, jeg har to. Sådan, med to. Vi skal lige vente mig. Jeg har ikke fuld liv endnu. Kom, Mathias, jeg har det. Løb videre. Hvad? Løb videre, Maja. Er der nogen? Der var nogen, der prøvede at komme efter os. Vi løber bare rundt som galning, Mathias. Høj. Det gør Mathias, kom herover, Mathias. Jeg har også en. Lige mig lige nu. Den giver poison. Hvad? Jeg har en potion, der giver poison. Mathias, herover. Det er med de mand svær. Yes! Jeg døde. Spectate mig. Fordi at det her går lort til. Du døde? Nej, slet Er ikke. du ikke død nu? Jo. Jeg er virkelig dårlig til PvP. Skal vi ikke lige have navn? Skal vi sige at det her, det var det for den her gang? Nej, vi tager lige en sådan alene. Ja. Ja? Ja? Det gik altså bare lort til. Skal vi tage solo en set mode eller normal? OP. OP noget. Kommer du egentlig med herind? Ah. Kom du ikke? Nå, så... Det er så pænt nederen. Jeg tager alle tingene i kisterne og dræber mig selv. Det er ikke så en god idé, Mathias. Selvom jeg fik det med sharpness. Jeg dør nu. Mathias, er du klar til at sige farvel til det her game her? Woohoo! Wait. Nå, hvad Mathias, det er det ikke sjovt mere. Mathias? Vi siger bare, at det var alt for den her gang. Ja, vi beklager, at det blev ikke blevet så langt. Men... Hvad lobby er du i? Jeg er i 33. Og jeg er det samme sted, som vi startede. Jeg kunne mit far, han sådan råbte bare til mig og spurgte, om jeg havde været i skole. Hvis jeg så står lige her. Nej. Okay. Men alle sammen, guys, vi ses. Hvordan gik du ind i den der blok? Hvad? Der er en blok der, hvor du er inde lige nu. Okay. Det er da ikke for mig. Okay. Er det alle sammen? Vi ses i næste video. Eller så er det noget. Hej. Vi ses.